Jeg er på vej til Spanien for at vandre Caminoen for første gang. Ofte, når jeg er ude at rejse, har jeg nye sange med i bagagen, og det har jeg også denne her gang. Og det er sange fra mit nye album This, som selvfølgelig er underlægningsmusik i denne her lille Camino-film. Jeg har overnattet første nat på hotel i Ponferrada, og jeg starter min Camino med at tage en taxa. Så er projektet i gang. Rygsækken er spændt på ryggen, og jeg er på vej ud på min cirka 200 km lange vandring til Santiago de Compostela. Jeg ved ikke helt, hvad der venter mig, men jeg tager ja-hatten på. Jeg har altid forestillet mig, at Caminoen var en tur, hvor man gik alene, fordybet i sine egne tanker og i sig selv. Men det skulle vise sig at være lidt anderledes. Buen camino. Buen camino. Buen camino. Hola. Hola. Spanierne siger hola til hinanden, og turisterne siger buen camino. Og som ofte, når jeg er i Sydeuropa, bliver jeg selvfølgelig forvekslet med en af de lokale. Og sådan her, jeg forestiller mig, at det så ud, ikke? Nu går det op ad bakke. Camino op ad bakke. Alt hvad jeg har i rygsækken bliver overvejet en ekstra gang. Yes. I'm a pilgrim. I'm a pilgrim. Buen camino. Buen camino. Hola. Pilgrim. Yes, I'm a pilgrim. I'm a Thai pilgrim. Buen camino. Nu er jeg kommet op på højsletten og har passeret regionsgrænsen til Galicia. Har vanvittigt smukt. Og turen virker allerede nærmest meningsfuld. Det har stort set gået opad hele dagen i dag, og der er 1,5 kilometer til toppen. Der skal jeg overnatte. Det er fantastisk, det her. Min første dag. Jeg har gået 30 kilometer. 30 kilometer, det er nærmest op ad bakke hele vejen op til en bjergby, hvor jeg ankommer ved 5:30. Og det viser sig, at der er ikke en seng. Ikke et herberg. Ingenting i den by. Ja, det er egentlig tager det meget roligt. Der er noget morsomt over det. Jeg drikker en øl, og der er så nogle tyskere, en tysk pige, Bianca, og hendes ven, Michael. Og jeg kommer med i deres taxa, og Bianca, hun siger, "This is not the Camino feeling at all. There's too many people." "Yes, we are part of it," siger jeg til hende. Yes, men anyway, vi springer 20 kilometer over. Af etappen her, og er kørt til den næste by, hvor vi har så har fået et værelse til fuldstændig overprice, men hold kæft, jeg er ved at dø rent over det. Det er kraftedeme sjovt. Og der er mange typer, og det er morsomt. Lige nu passer det mig rigtig godt, at der ikke var nogen ledige senge i Ocebreu. Jeg går på en del af den originale Camino-rute, og her for at sige det mildt fuldstændig, når jeg er guddommeligt. And who knows
the road to nowhere. Ja, jeg er i hvert fald on the road. Og der er 128 kilometer tilbage til Santiago. Jeg er on the Pilgrim's Road, kan man sige. Det er oprindeligt et religiøst ritual, som jeg og alle de andre pilgrimme låner lidt af. Så er jeg stødt ind i en lille oase op ad bjerget, hvor jeg kan få mine støvler af. Jeg har en skøn hippie-vibe, hvor jeg for nærmest ingen penge kan købe deres økologiske grøntsager og frugter. Faktisk er der ikke noget, der koster noget, så man donerer bare, hvad man synes. Buen camino. Buen camino. Buen camino. That's the one. Så jeg bookede mig ind på det første albergue. Det ser sådan her ud. Det er lørdag eftermiddag, og jeg er gået ned på en lille café rundt om hjørnet, hvor der selvfølgelig er spansk fodbold i tv. Så jeg får et par øl sammen med Messi, Suarez og Neymar. Fremragende eftermiddag. Da jeg vågner næste morgen 7:30, er jeg helt alene i sovesalen. Jeg må have været virkelig træt, siden jeg ikke er blevet vækket af 25 mennesker, der pakker deres rygsæk og tager afsted. Jeg skulle snart finde ud af, hvad det handlede om. Da jeg har fået pakket mine ting og kommer ud på gaden, forstår jeg. Der er hundredvis af pilgrimme, og det gælder om at komme foran crowden. I don't know why this song became the theme of this trip. Of course I'm on the road somewhere. I'm on the road to Santiago. Whatever that means. Der er vist lidt musikhistorie, jeg skal tjekke op på, når jeg kommer hjem. Sikke piber. Koen kan være et meget farligt dyr, som Jørgen Leth engang sagde under en Tour de France, hvor der var en flok køer på vej over vejen på en nedkørsel. Jeg er enig med ham. Jeg er ikke tryg ved de store dyr der. But I mean, we can survive after running that 10 minutes I think in a way it's better because you can feel and you can like control. There's a lot of walkers. And definitely a lot of talkers as well. Indimellem er det også røvsygt. Close to the edge. Den havde jeg sgu ikke set komme. Højdeskræk. On the Camino. Hold da kæft, det var lidt af en prøvelse der. Det var næsten over.
Jeg har nu booket mig ind på et alberg i Porto Marin. En skøn cowboyagtig by, der ligger ved floden. Klokken er 7:30 om morgenen, og jeg er på vej i bælragende mørke. Når det kommer til tro og Gud, er jeg tilbøjelig til at være enig med John Lennon. Han mente, at alt, hvad Jesus og Buddha og Mohammed havde sagt, var rigtigt, og det var noget, der boede i os alle. It's just that the translations have gone wrong. Jeg vil blive god til Buen Camino. Det ligger meget naturligt for mig nu. Buen Camino. I dag er det sådan her, ikke? Regnslæg. Gråvejr. Spansk forstad. Det er godt nok. Camino. Det er rigtig Eckhart Tolle-land. Der er mange, der har læst nuets kraft. Og det er jo også det handler om. At man går her, ikke? Og er til stede. Og bare det, man går, det gør faktisk meget for en. Man er til stede nu og her. Eckhart Tolle Country. You are perfect, som der står på ryggen af en ung pilgrim. Det er 4 dage, og jeg er virkelig træt i dag. Jeg er ondt i fødderne og er virkelig flad. Hold da kæft. Det plejer at være 3. dagen, ikke? Men den er streng i dag. Jeg har 2,8 kilometer tilbage til Palais de Rey, hvor jeg skal sove. Hold da kæft, mand. Den er hård i dag. Da jeg endelig ankommer til Palais de Rey, kan de godt glemme alt om albergs. Jeg booker mig ind på den her lille pension med mit eget enkeltværelse. Jeg har gået 26 kilometer i dag, og jeg er nu i en by, som jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg aner ikke, hvad den hedder, men jeg har fået en seng. Det er det vigtige på Caminoen. At få en seng. Der er rimelig mange mennesker indimellem, så det kan være tricky. Og hvis man skal gå 5 kilometer til på det her tidspunkt, så er det altså kritisk. Men lige nu der sidder jeg for en øl på et fuldstændig in the middle of nowhere motorvejssted. Jeg er fuldstændig lykkelig. And tomorrow I'm in Santiago. Nu vil jeg se kirketårnet i Santiago de Compostela. Prøv lige at se.
Great. Det var faktisk ganske smukt. Ganske smukt. Og lidt af en gyngetur. Hold da. You're just a kid in the crowd, but your spirit's allowed to run away with you. Well, don't hide it away. Things will come your way. Help you be the world inside you. A heart full of art with no song unsung. Wherever your seed is planted, never forsaken, come heart awaken, never be taken for granted. Senere på aftenen kan jeg konstatere, at Santiago selvfølgelig har nogle glimrende barer, hvor pilgrimene danser rundt i deres vandrestøvler. Deres fodboldhold ligger i 3. division, og man får en lidt sjov frisyre af at gå Caminoen med hat på. Tak for den gang, det har været en fornøjelse. But believe me, now I'm free, yeah. They only suppose if the suit fits, it might suit you. I say, whoa, Jesus Christ, are you feeling alright? Or should we simply cancel the party? Whoa, what do you know? When they only suppose if the suit fits, it might suit ya.